50 ja, hvordan kan det være næsten to? Catering-afdelingen, hvem bestyrer den? Det er Otto eller Preben. Jo, og hvem er det? Det er... ved det, at vi har noget rejsegods fra Bandholm, som I skulle have med. Nå. Jeg kan ikke se dem. De står nok derovre og flyder et eller andet sted på vognen. Forestil mig. Er de behørigt uniformerede? Ja, det er... Nej. Otto, han går i sådan en rød for oven og sort for neden bluse, tror jeg nok. Rød for oven og sort for neden, ja. Jeg tror, at det er en, der er rød for oven og sort. Jeg mener, han så sådan ud sidst i hvert fald. Det er klart ned. Ja, det var smart. Den kan da også hos den der. Ja, den hjælper lidt på. Der er lidt grums på ventilerne der. Så sådan der. Men den der gamle træskøjte der, de kører rundt i motorvognen der. Hold op, og den også skulle lidt røgslør ud, vil jeg sige. Den kan da også godt køre stærkt. Og den har med kabeltrommel. Hvis vi siger ham der. Hej, så er jeg igen. Jeg har ikke filmet i lang tid. Og vi er på vej tilbage til Ringsted. Og har lige været i Vordingborg, så det var nok ikke særlig længe før Ringsted, så må vi sige farvel til toget der. Efter en dejlig dag med bare lidt godt vejr og hyggelige mennesker. Så jeg filmer i hvert fald lige igen her, når jeg når Ringsted. Siger farvel til toget. Og see you there. Tror jeg, hvis jeg kan ramme knappen.